Hvad betyder Danmark for mig? Oh. Den betyder alt. Det er hele mit liv. Danmark er mit fædreland. Jeg er født i Danmark. Og Danmark, det er et smørhul i verden. In diesem Film dreht sich alles um Dänemark. Um Landschaften. Der er ingenting som Vesterhavet. Um Naturgewalten. Um dänisches Essen. Selvom det kun er et stykke smørbrød, så skal det jo lige en million alligevel. Ellers så tror jeg ikke, man starter på at dyrke vin her i Nordjylland. Om symbole. Wer nachts flackt, flackt für den Teufel. Om Veränderung. Und om de mennesker i diesem land. Det kan godt være, at I vil gøre det lidt diskret. Ja, vi arbejder sammen. Og vi er gift. Jeg hører faktisk aldrig min egen musik. Mami, hier kann man aber nicht leben und dabei muss ich eigentlich bis heute bleiben. Det vil jeg ikke fortælle dig. Hvad er altså det værste i Danmark? Butikker lukker, skoler lukker. Ja, det er, hvis folk de er ikke kan lide flygtninge, der kommer til landet. Det rygte, vi er ved at få ude i verden som en fremmedfjendsk nation. Konsensus, det må tilbage til Danmark, hvis vi skal bevare det Danmark, som vi er så stolte af. Mm-hmm. Et åbent, frit, ordentligt socialt samfund med gode værdier og en masse smil. Seien Sie also dabei, wenn es heißt. Was haben die Dänen uns eigentlich gebracht?